Hvad så allesammen, velkommen til Kraus FIFA, og velkommen til noget, som jeg ikke har lavet i faktisk pænt lang tid på kanalen. Jeg tænkte, det kunne være sjovt at lave igen faktisk. Som sagt, så er jeg, som jeg har nævnt før i hvert fald, er jeg på min Xbox-account nu her, som jeg har oprettet, men jeg har en rimelig god rekord, lad os sige det sådan. I forhold til min PlayStation-account i hvert fald, er det en kæmpe stor forskel, lad os sige det sådan. Og det er blandt andet grunden til, at jeg har sådan en god rekord, er blandt andet på grund af det hold, jeg netop skal til at vise jer nu, som nok er et af de bedste hold, jeg har spillet med i hele FIFA 17. Fuldstændig sindssygt hold op. Jeg tænker egentlig, at vi skal springe direkte ud i det. Det er altså en meget anderledes formation, end hvad vi sådan plejer at køre med. En 4-3-3-2, en formation, jeg ikke har prøvet i år, som jeg tænkte kunne være meget sjov at prøve. Og det viser så at give på det. Først og fremmest, på målmandsposten har vi altså Lopez. Jeg kører lige hele forsvaret igennem hurtigt, og så skal jeg nok så forklare lidt mere om spillerne bagefter. Højreback, Silva. To centerbacks har vi, hvis jeg lige kunne finde dem engang, Janka Mbiwa og Marquinhos. Og på venstrebacken har vi altså Gaia. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg kan slet ikke finde spillerne overhovedet. De er sådan lige foran mig, når jeg går ind på dem. Nå, okay, fair nok. Vi kan se holdet, eller forsvaret her i hvert fald. Først og fremmest Lopez på mål. Han er sindssyg. Han er sindssyg. Fuldstændig vanvittig keeper. Han der er så mange gange, når min modstander har en chance. Og jeg bare sådan, okay, fuck it, så scorer han. Og Lopez han bare sådan, nope, det sker ikke. Lopez han tog så mange vigtige redninger for mig, at det var faktisk helt vildt. Han var faktisk kampafgørende for mig mange gange, så ham kan jeg i hvert fald stærkt anbefale. Højreback Sidibe var en spiller, jeg var sådan lidt over at bruge, fordi han kun er 80 pace som højreback, men han var klar en af de bedste spillere på holdet. Også fordi han har så høj fysik. Så måske han ikke den hurtigste, men han er også god til at skubbe spillere af bolden. Han var virkelig, virkelig god for mig faktisk. Janka Mbiwa, ligeledes hurtig spiller og utrolig stærk. Og han vandt så mange vigtige dueller for mig i luften. Det var virkelig, virkelig godt. Marquinhos knap så god som som Janka Mbiwa. Og det var blandt andet på grund af, at han ikke er så stærk igen, Marquinhos. Men han var stadig fin for mig, havde nogle vigtige taklinger osv. Bestemt en god forsvarsspiller all around, men Janka Mbiwa og Sidibe var klart de to bedste i mit forsvar. Venstreback Gaia, han spiller mange af jer kender. Altså, han er jo bare pace. Han er jo en fin spiller. Ikke den bedste, ikke den dårligste, men du ved, du kan regne med ham. Han var rigtig god for mig. Han var fin for mig. Lad os sige det sådan i hvert fald. Videre til midtbanen, hvor vi først på CDM har Kucherovic og upgraded, skal det så også sige. Eller ikke upgraded, men altså hans normale kort. Jeg har sådan altså downgraded ikke. Jeg brugte hans normale kort, fordi det er selvfølgelig bedre. Og så har vi på de to CM'er godt nok to offensive midtbanespillere, jeg skal lige ind og finde dem her, fordi jeg ikke har converted dem endnu. På den ene har vi Cabella, og på den anden har vi Asensio. Først og fremmest skal det siges, at Kucherovic var virkelig et, hvad kan man sige, mere eller mindre også grunden til, at jeg valgte at tage den her formation. Det jeg godt kan lide ved den her 4-3-3-2, det er, at du har den der ene defensive midt, altså sådan virkelig defensive midtbane, som der sørger for, at han bliver bare tilbage. Og han sørger for at tage alt. Og hvis han ikke tager det, så har du selvfølgelig forsvaret bagved. Men det der med, at du har en midtbanespiller, der faktisk står på midten af banen også, og vinder hovedstødsdueller, og vinder altså bolde generelt, er så sindssygt, fordi han er så stærk, og han er også okay hurtig i forhold til faktisk utrolig god midtbanespiller. Han kan virkelig, virkelig, virkelig anbefales. Om sin midtbanen, Cabella, var okay for mig. Han havde nogle gode mål, han havde nogle gode moments osv., men det er så vel også det. Altså det var du kunne forvente af en spiller, du køber for 2.000 coins, som faktisk det er rimelig dyrt i forhold til, men jeg tror det er fordi, at der ikke er så mange af hans guldversioner tilbage på markedet, fordi han er blevet downgraded. Men jeg kan i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig stærkt anbefale det her kort her. Det er fint, hvis du mangler en billig offensiv midtbanespiller fra ligaen. Sådan set det. Asensio er nok en af mine yndlingsspillere i hele spillet, og her kan vi også se, hvorfor. 6 kampe, 2 mål, 4 assists er rigtig, rigtig fin statistik. Han er så god til at drible, og til at generelt send folk i dybden. Der er så mange gode afleveringer, han laver for mig. Det er ikke tit, han får assist, men han får bolden på midten af banen, sender en spiller i dybden, og så får den spiller måske assist. Det er han virkelig, virkelig god til. Skud, det er sådan okay. Det er måske det eneste, der faktisk er lidt irriterende ved, at have ham på offensiv midt, det er, at du kan ikke rigtig afslutte med ham udefra, men han er utrolig god til at kreere chancer generelt. Han kan rigtig stærkt anbefales i hvert fald. Op i angrebet til sidst har vi altså først og fremmest her Dembélé på højre ving, upgraded. Angriber har vi selveste inform Ben Yedder, og på venstre ving har vi altså, ikke Gerard, der har vi Jesse Rodriguez. Og lad mig bare sige det mildt. Nok en af de bedste angriber, jeg nogensinde har prøvet overhovedet, Ben Yedder. Men lad os komme til ham til sidst. Først og fremmest, Dembélé var virkelig, virkelig skuffende for mig. Jeg har prøvet hans normale kort,
mange gange, altså hans ikke upgraded før mange gange i år, hvor han har været fin for mig, men hans upgraded version var faktisk overraskende skuffende for mig. Jeg ved ikke, jeg forventede bare lidt mere af ham, men han var faktisk nok den dårligste spiller på holdet, og det værste af det hele var, at han var ikke rigtig dårlig. Han havde bare aldrig bolden, han viste aldrig rigtig noget, han spillede ikke skidt eller noget som helst. Han var der bare aldrig. Så det var lidt en skam, det var jeg rigtig, rigtig skuffet over faktisk, men ja, klart nok den mest skuffende spiller på holdet overhovedet. Venstre ving, Jesse Rodriguez, han har gjort det fantastisk. 6 kampe, 3 mål, 4 assists, virkelig, virkelig, virkelig god spiller. Jeg er glad for, at vi har fået ham tilbage igen i den spanske liga, fordi at du kan virkelig, virkelig bruge ham rigtig godt på venstre ving. Sammen med måske ham venstre ving, Inaco Williams højre ving, vil være dødeligt, dødbringende angreb. Rodriguez var jeg rigtig, rigtig tilfreds med, han er god, han er rigtig hurtig. Rigtig god til at afslutte generelt, fordi han er jo også den der sådan tidligere angriber. Du kan i hvert fald forvente, at han sparker tingene ind, når det kommer til stykket. Rigtig, rigtig god til at drible også, så der var også mange gange, han lavede et indlæg, hvor han lagde op til mål sådan ude på kanten, hvor han lige lægger den ind over til Benjetta eller sådan noget, så han kan i hvert fald også stærkt anbefales. Og sidst men ikke mindst, som sagt, en af de bedste angriber, jeg har prøvet i spillet indtil videre, inform Benjetta, 6 kampe, 10 mål, 4 assists, vanvittig rekord. Det, der er så godt ved Benjetta, det er, han er så komplet som angriber, for det kan godt være, at han er rigtig lav, men han vinder så utrolig mange hovedstødsdueller. Der er mange gange, hvor jeg bliver sparket bolden op til ham, og han vinder dem, fordi han er så god til at hoppe op til bolden rent faktisk. Han er også okay fysik. Han er ikke den stærkeste spiller, men du kan forvente, at han i hvert fald kan skubbe forsvarsspillere af bolden sagtens. Og han er også okay hurtig, 85 pace, ser måske ikke ud til at være meget, men jeg føler i hvert fald bare, på grund af hans høje dribling, så kunne det godt være, at han ikke var særlig pacey, men når han havde bolden, så var han god til at drible med den. Så det vil sige, hvis du står over for en forsvarsspiller, og du tager et langt træk, jamen måske kan han ikke løbe for forsvarsspilleren, men han har så god boldkontrol, at han skal nok få bolden med alligevel. Altid. Så det var i hvert fald, han var så reliable at have op foran, at jeg følte, hver gang jeg spillede Benjetta, så skete der ting og sager. Og så er alligevel ikke, det er faktisk en sjov lille pointe, jeg lige vil sige os, det er faktisk, at Benjetta nok brændt næsten lige så mange gange, som han scorede. Der var så mange gange, hvor jeg sendte ham i en ven situation. Jeg kommer ikke til at have dem med nu i klipsene bagefter, men jeg vil egentlig et eller andet måske gerne have haft det. Fordi der er så mange gange i en ven situationer, hvor han ikke sparker den ind. Og så er der mange andre en ven situationer, hvor han bare hammer den op i kassen. Det var det, der var sådan lidt mærkeligt. At jeg følte, hver gang han havde bolden, så kom jeg til en chance. Jeg følte, han kreerede mange ting, men jeg synes bare, han manglede lige det sidste. Sådan ligesom for at kunne sparke alt ind. Og det synes jeg faktisk, han manglede. Det synes jeg var så mærkeligt. Fordi der var så mange gange, hvor han også bare sparkede ting ind, hvor jeg tænkte, hvordan gjorde han det? Så det er egentlig meget underligt at spille med ham, men jeg kan i hvert fald sige så meget, at I kommer til at være utrolig glad for ham, hvis I køber ham, fordi han er så god til netop at aflevere, så han også lavet 4 assists i 6 kampe. Det er jo også forholdsvis meget, det er faktisk flest på hele mit hold. Skal vi lige se, ja, sammen med Rodriguez og Asensio, så er det flest assists på hele mit hold. Det er jo også lidt mærkeligt et eller andet sted. Men jeg kan i hvert fald sige, at Benjetta er nok en af de bedste angriber, jeg har prøvet indtil videre i FIFA 17. Men det var altså det for den her squad builder her. Der kommer selvfølgelig, som I altid ved, ikke gå væk fra videoen endnu, fordi der kommer nemlig målene bagefter videoen, hvor I kan se alle de mål, jeg har skubbet med holdet. Jeg vil i hvert fald sige, det er ikke fordi, at jeg skal prøve at ligesom få jer til at blive hængende eller sådan noget, men jeg vil anbefale jer meget at se de mål her, fordi der er så mange fede mål, jeg scorer. Og blandt andet med Benjetta, som jeg netop også sagde, de der mål, han scorer, hvad jeg tænkte, hvordan spanker den her ind? Der kommer i hvert fald 3-4 af dem i klipsene generelt, så dem, altså, jeg vil anbefale jer at se dem. Faktisk altså, uden pis overhovedet. Virkelig, virkelig gode mål all around. I hvert fald, hvis I har lyst til at se dem, så kan I selvfølgelig blive hængende lidt endnu og sidde og se med. Der kommer lidt musik til, som altid. Men ja, det var sådan set det, som sagt. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide et like på den. Hvis I kunne tænke at se endnu flere squad-billeder, så skal I selvfølgelig også være velkommen til at skrive noget i kommentaren. Smid et like på videoen også. Hvis der kommer rimelig god support for den her squad-billeder, så kan det selvfølgelig være, at jeg laver lidt flere, og måske lidt oftere af dem i fremtiden. Men selvfølgelig, nyd målene. Tusind tak, fordi I er med alle sammen. Og vi ses!